for at lade være med at føle, at du skal leve op til et eller andet, du har set på computeren. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til min kanal. I dag skal jeg give nogle tips til alle jer piger derude, der ikke har mistet jeres mødom. Jeg føler, at der er rigtig mange piger, der ikke lige har mulighed for at måske lige snakke med sin mor. Det kan godt være lidt grænseoverskridende, lad os lige være ærlige, og sige, hey mor, hvis jeg mister min mødom, hvad betyder det? Hvordan skal jeg miste min mødom? Mor, hvem skal jeg miste min mødom til? Du ved, alle de der mærkelige ting. Ellers har man veninder, der ikke har, som man ikke kan spørge, og nogle mennesker er måske lidt for generet til at spørge sine veninder. Så jeg tænkte, at det kunne være meget godt, hvis jeg lige gav mine tips og råd til ting, man lige burde vide, inden man mister sin mødom, for at det måske kan blive en bedre oplevelse, man ikke har for høje forventninger, og ting, du bare burde vide. Det første tip, det er myten omkring, at man bløder, mens man har sit første samleje med en anden person. Der er rigtig meget hype omkring det med piger, de bløder rigtig meget deres første gang. Jeg siger ikke, at man ikke kan. Jeg blødte ikke min første gang. Størst en af mine veninder blødte ikke første gang. Så jeg føler lidt det med, at man skal bløde, eller man bløder med garanti. Det er lidt af en myte. Og hvis man gør, skal man også være opmærksom omkring de naturlige ting. Typisk er den person, du er sammen med, opmærksom omkring, at det er en ting, der kan ske. En ting, der sker. Derfor føler jeg bare, at man skal være med at hype det op. Fordi bare fordi det bløder, bør det ikke betyde, at det gør ekstremt ondt. Det er ligesom, hvis du får menstruation, så kan godt være, at du har menstruationssmerter, men det er ikke, fordi det går ondt i det, blodet kommer ud. Det næste tip hænger måske en lille smule sammen med det første. Det med, at det gør ondt første gang, synes jeg også er en ting, der er lidt overhypet. Det gjorde ikke specielt ondt min første gang, og som sagt, så har jeg også en masse veninder, hvor det ikke gjorde ondt. Altså, der er nogen, hvor det slet ikke har gjort ondt, nogen, hvor det gjort rigtig ondt, og nogen, hvor det måske bare har været sådan en smule. Du skal helt klart lade være med at hype dig selv op til at tænke, åh nej, jeg tør ikke, fordi det kommer til at gøre ekstremt ondt. Så helt klart, tag det stille og roligt. Tag det, som det kommer. Med at være paranoid og bange omkring, at det kommer til at være helt forværligt, og du kommer til at skrige af smerte. Det varierer fra person til person. Men ærligt, jeg tror, vi piger hyper det op rigtig meget til os første gang, og er lidt virkelig bange for, hvordan det føles, og hvor ondt det kommer til at gøre. Så lad være med at hype dig selv op, fordi at det er ikke så slemt, som vi egentlig går og tror. Næste tip, jeg vil give, det er, at det er rigtig vigtigt, at du varmer op. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det her på den mindst akavede måde. Men det er rigtig, rigtig vigtigt, at du ikke bare lægger dig ned, bum, klar, færdig. Det er vigtigt, at du varmer op, for at det skal være behageligt, at der er en person, der trænger ind i dig. Så det er rigtig vigtigt, at du er tilpas, og du er i stand til, at der kan komme noget op. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det her, hvis jeg skal være helt ærlig. Du skal bare være i nuet, du skal nyde det, og du skal lade være med at tænke, at det bare skal overstås, fordi så bliver det en rigtig dårlig oplevelse. Kom i stemning og gør det nemmere for dig selv. Varm op. Næste tip, det er, at du skal ikke have mega høje forventninger omkring at få en orgasme. Når det kommer til piger, tro mig piger, det er så svært at få en orgasme. Jeg har veninder i start- og sluttyverne, der aldrig nogensinde har fået en orgasme. Der er noget, vi piger, vi skal lære. Det er ikke noget, vi kan sætte over på fyren som et ansvar. Det er ikke noget, du bare kan lægge dig ned og regne med, at det er noget, han kan give dig. Det er noget, vi piger, vi skal lære selv. Det er noget, vi skal lære, hvad kan jeg godt lide, hvad kan jeg mindre godt lide. Hvordan skal jeg psykisk og fysisk gøre for, at jeg kan komme, få en orgasme, udløse noget. You know what I mean. Hvis du ikke får en orgasme i første gang, så er det helt naturligt. 90% af alle mennesker, der har deres første gang, de har ikke en orgasmepiger. Og jeg føler lidt, der er rigtig mange, der har det der med, hvornår får jeg min orgasme? Er det nu, jeg får min orgasme? Burde jeg få en orgasme? Jeg har ikke fået en orgasme. Er det sådan en dårlig gang? Første gang får du nok ikke din første orgasme. Så bare rolig, det er helt naturligt, at du ikke får din første orgasme. Og lad være med at regne med det, fordi at det er dumt bare at blive skuffet. Go with the flow, som jeg sagde før. Go with the flow. En anden ting, det er, at det er rigtig vigtigt, at du vælger at have sex med en, som du føler dig komfortabel med. Hvis du har sex første gang med en kæreste, så kan jeg love jer for, at det bliver bedre for hver gang. Fordi i det, man lærer hinanden at kende igen, hvad man kan lide, hvad man mindre kan lide, og bare lære hinanden at kende fysisk og psykisk, bliver det bedre for hver gang. Det er rigtig vigtigt at sætte sig ind i hovedet, at første gang du er sammen med en person, det bliver bedre. Det er første gang, skal man lige lære hinanden at kende. Man har ikke rigtig nogen idé om, hvordan det er, og i det man har sin første gang, så derfor kan man lige sådan lære hinanden lidt bedre at kende og lige finde ud af, hvordan er det, vi skal gøre det for at få det her til at sidde lige i skabet eller fungere. En anden ting er, piger, for guds skyld, husk
og beskyt jer selv. Bare fordi det er din første gang, så er der stadig mulighed for, at du kan blive gravid. Jeg ved godt, det er et mega kliché ting at sige, men jeg tror ikke, der er så mange, der tænker over det deres første gang. Det er mere, hvis du har sådan daglig... Hvad fanden, hvem? Jeg tror ikke, der er så mange derude, der har sex hver dag. Men hvis man har sex nogenlunde ofte, eller et par gange en gang imellem, så tror jeg, folk er mere opmærksomme omkring, at man skal beskytte sig selv. Men husk det! De siger det i skolen. Forældrene siger det. Alle siger det. Jeg siger det til jer piger derude. Det er også virkelig, virkelig, virkelig vigtigt, hvis du ser porno, hvis du har set porno, aldrig nogensinde prøv at kopiere noget, du har set i porno. Første gang er noget, du virkelig, bare i og med, at du har sex i det hele taget, er rigtig stort, og det er noget, du lige skal sætte dig ind i, og det er måske meget overvældende første gang. Derfor lad være med at føle, at du skal leve op til et eller andet, du har set på computeren, eller et eller andet, fordi at det er noget helt andet. Og for det første, selvom du måske har 600 gange, så behøver man nødvendigvis heller ikke at lige prøve at kopiere noget, du har set på computeren, fordi at det er så urealistisk sex, det er sat op, og det er overhovedet ikke sådan sex fungerer med os normale mennesker. Så lad være med at tænke, at du skal efterligne nogle andre mennesker for at leve op til et eller andet. Et andet tip, som jeg synes er rigtig vigtigt, det er, at første gang behøver nødvendigvis ikke at være sammen med en, du skal være sammen med forever. Jeg ved godt, der er nogen, der tror på det, og det er også helt fair, og det respekterer jeg ekstremt meget. Gør det ud fra, hvad du tror på, hvordan du gerne vil have, at det skal foregå, eller hvad man siger. Men når, i forhold til min holdning, i forhold til, hvordan det har fungeret for mig, det er, at det har været vigtigt for mig senere hen at acceptere, at den person, jeg havde min første gang med, det er ikke, hvad den person, jeg endte op med nu, eller når jeg er 80 år gammel. Jeg skal tænke på oplevelsen som en oplevelse, og selvfølgelig har man delt det med en bestemt person, men der er så stor sandsynlighed for, at du møder en anden person senere hen, hvor du tænker, ej, hvor vil jeg hellere miste min møde med ham, eller til ham. Så længe du har haft en god oplevelse, så er det lidt det bedste, der kan ske. Hvis du ikke har det, øv, bøv, try again. Udover et lidt grænseoverskridende tip at give, det er det rigtig vigtigt, at du måske lige lærer dig selv at kende dernede, og lige ved, hvordan tingene fungerer, fordi at hvis du overhovedet ikke har nogen anelse om, hvordan det ser ud, hvordan det fungerer, hvordan det er dernede, så bliver det rigtig svært for dig at overhovedet kunne finde rundt i at have sex. Husk lidt selv, hvad du godt kan lide, og hvordan det fungerer dernede, før du har sex, fordi det er faktisk en rigtig, rigtig god ting. Det ved jeg i hvert fald for mig selv. Lige så snart jeg vidste, hvordan tingene fungerer dernede, så vendte mit sexliv op og ned. Ændrede sig fuldstændig. Det sidste tip er, at det med at være nervøs er helt naturligt. Du skal også tænke på, hvis den person, du er sammen med, og det er også hans første gang, så er han højst sandsynligt også virkelig nervøs, hvis ikke mere, fordi han mænd har lidt, eller drenge har lidt den der ting med, at de skal være præstere, og de skal alt muligt, og være mandlige. Men lad være med at være nervøs, tag det som det kommer, som jeg også sagde tidligere. Lad være med at køre dig selv op, fordi at så længe man er afslappet, og så længe man er komfortabel i situationen, det er det scenarie, hvor at du har mulighed for at få den bedste oplevelse. Så lad være med at køre dig selv helt op. Det ved jeg, jeg gjorde, og det synes jeg var mega unødvendigt bagefter. Det var det for den her video, guys. Det var bare lige mine tips og råd til jer derude, inden I skal ud og udforske jeres sexliv, eller første gang, eller hvad man siger. Det kan godt være, at der er rigtig mange, der synes, det her var en lidt grænseoverskridende video. Jeg er personligt meget åben menneske, og jeg føler, at der ikke er nok mennesker, der snakker om det her på YouTube. Og det er jo et emne, som rigtig mange piger måske har behov for, at lige bliver taget op og får nogle råd og tips omkring. Og derfor vil jeg meget gerne dele med jer mine personlige tips, som jeg gerne ville have haft, inden jeg havde sex første gang. Hvis I har nogle andre videoidéer, må I rigtig gerne skrive ned i kommentarfeltet. Jeg håber, at I gerne vil følge med fremover. Så må I rigtig gerne huske at abonnere og like. Og så ses vi forhåbentlig i næste video. Hej! 1, 2, 3. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but it's a shame that we ain't second.